Under fanen Labels kan du oprette de pakker, du ønsker at få sendt ud med Swipbox. Dette gøres ved at trykke på knappen New. Du indtaster e-mailen på den ordre, du har modtaget, og afhængig af, om kunden allerede har brugt Swipbox, er dette nok til at finde kundens øvrige informationer frem. Efterfølgende skal der tages stilling til, hvilken boksstørrelse der skal reserveres til kunden, og om du som webshop ønsker at sende kunden en returlabel. Til sidst skal du som webshop tage stilling til, om du ønsker at aktivere pakken med det samme, eller om du vil vente til senere. Det er en fordel at vente til senere, hvis man har flere pakker, der skal aktiveres. Ventes der med at aktivere pakkerne til senere, gøres det ved at markere checkboxen med et flueben, hvorefter der trykkes på knappen Activate. Når en pakke er aktiveret, gives der besked til kureren om, at der er pakker klar til afhentning. Under fanen Returns kan du følge med i de returlabels, du eventuelt har sendt med ud, om de er blevet aktiveret af kunden, og følge status på den enkelte returlabel. Under fanen History kan du følge med i, hvor mange labels du som webshop har sendt ud med Swipbox.